Mit navn det er Kasra Akami, og jeg laver musik som sangskriver og sanger og co-producer. Og så arbejder jeg også med mit eget projekt under kunstnavnet Hakami. Det foregår rigtig meget i mit hoved. Når jeg hører akkorder, der bliver spillet på et klaver eller på en guitar, så er det meget sådan, så starter det hele bare inde i mit hoved. Processen virker egentlig normalt til, at hvis enten så sidder jeg arbejder sammen med 2 andre, og det er meget tit, så sidder enten mig eller Samuel og spiller akkorder, og så sidder man sådan og kommer op med et eller andet, sådan, måske sidder og synger med, og så lige pludselig finder man et eller andet, der sådan resonerer godt med akkorderne. Så putter vi det ind på computeren, og så begynder vi ligesom at prøve at skabe et univers bare lige rundt om det, der lød fedt. Går jeg bare ind, og så fyrer jeg egentlig bare, hvad jeg har i hovedet af, og prøver alt muligt af, så optager vi bare. Så lytter vi alle idéerne igennem, og så vælger vi fra og til, hvad der lød godt, hvad der ikke lød godt. Det plejer normalt at være sådan, at jeg optager nok hele sangen, før vi går herfra.